Kasper Askren, en tredje plads til DM Elite Enkeltstart. Hvad siger du selv til det? Jeg er super, super, super glad. Det er jeg. Og overrasket. Jeg havde sat næsen op efter en top 10, hvis det gik rigtig godt. Så at komme på podiet, det er super fedt. Stort for mig. Ikke? Du er den bedste U23-runder også. Hvad kan du bruge det til? Jamen, det kan man jo selvfølgelig håbe på, at jeg kan komme med til VM i løbet af efteråret. Ikke? Vi er nogle rigtig, rigtig stærke U23-ryttere til enkeltstarten, ikke? Så det er jo langt fra sikkert, og altså, sådan en som Søren Kragh kører vanvittigt stærkt, og Mads Wirtz forsvarende mester, ikke? Så det bliver rigtig svært, men det er da et skridt i den rigtige retning, kan man sige. Men hey, Kasper Askren, han basker dem i dag. Skal du ikke tro på, at det kommer med? Jo. Jeg begyndte også at tro mere på det i dag, end jeg gjorde i går i hvert fald. Så det er i hvert fald på vej i den rigtige retning. Nu må vi se, hvad Anders Lund han siger til det. Jeg har ikke lige nået at snakke så meget med ham endnu. Men det er sådan en rimelig flad rute, har vi hørt, ned i Katar. Det havde vel været en fordel, at han var lidt mere kuperet? Nej, altså høj fart og god tons på, det passer mig egentlig fint nok. Jeg vil sige, i dag, det var måske sådan lige, det var den øvre grænse af, hvad jeg sådan vil sige, er perfekt til mig til en enkelt start, ikke? Altså med kuperet, ikke? Så sådan en helt flad tons og rute, det er måske endda bare endnu bedre, ikke? Ja. Og hvordan var det at stå deroppe på podiet? Ej, det er super fedt, ikke? At stå deroppe og... Det er nogle rigtig dygtige ryttere, der slår mig, ikke? Så det er jeg bestemt rigtig, rigtig glad for. Hvad siger du til, at det egentlig er Martin Toft, der ender med at vinde det her? Det overrasker mig ikke vanvittigt meget. Altså, han er en vanvittig dygtig enkeltstartsrytter, og jeg ved, at han bruger rigtig meget tid på det, ikke? Så det overrasker mig ikke vanvittigt meget, det gør det ikke. Okay, tak for det.